Nu i Haslev Boghandel på en lørdag formiddag, og sammen med mig står Mark Lipst. Og Mark, du er jo ligesom kommet hjem til Haslev for en stund. Det er jeg, og det er mega sejt. Med Nikolaj her, som der har været overvældende meget opbakning på, synes jeg. Så det er vildt sejt. Men kan du sige, at du er her i dag for at præsentere din nye bog, og kan du sådan ganske kort beskrive, hvad den bog handler om? Jamen, det er jo en ungdoms- og pubertetsbog, som henvender sig til 12-13-årige. Både piger og drenge, men med homoseksuel relevans. Hvordan det er at være homoseksuel og frustreret og alle de ting. Så ja, en bog, der ikke fandtes, da jeg selv ville læse den, og som stadig ikke findes. Så blev jeg tilpas sej nok til at skrive den selv. Det synes jeg simpelthen er fantastisk. Altså bogen, som ikke fandtes, og når den ikke den findes, så må man simpelthen lave den selv. Ja, simpelthen. Så det tog 4 uger, så man kan sige, at jeg var topmotiveret, så jeg skrev det første ord den 3. november 15, og nu er det jo så 6. februar 16, så det er jo virkelig gået hurtigt, kan man sige. Hvad har du fået respons på bogen allerede nu? For man kan sige, den er jo meget personligt skrevet, ikke? Det er den, altså der er jo selvfølgelig afspejlinger af mig selv i den, selvom at den er fiktiv, og så kan man sige, at den er i virkeligheden, hvordan jeg ville ønske, at mit eget liv havde været, fordi mit liv var med psykiatri og sådan noget, ikke? Så det er sjovt at få lov til at komme tilbage og være 15 år som Nikolaj nu for mig, ikke? Og responsen har været så overvældende. Jeg får over 100 breve om dagen pt. fra folk, som er blevet helt vildt glade for den, og som glæder sig helt vildt meget til den. Så det er så sejt, altså så taknemmelig. Du sagde jo meget i dag om fordomme og ting og sager. Hvordan har du oplevet noget af det i forbindelse med sådan en bog her? Ikke i forbindelse med bogen. Overhovedet ikke. Altså, der er jo drenge på 13 år og piger på 13, og så helt op til mænd og kvinder på over 70 år, der har købt den her bog, og som er så taknemmelige for, at den endelig findes. Og at der er en rollemodel nu, og altså det havde jeg jo slet ikke regnet med, at målgruppen var sådan alle. Så det er virkelig vildt. Det er meget bredt. Kan du sige, du har ramt meget bredt med den bog her? Det kan man godt sige, ja. Det er så vildt. Nu er du kommet lige tilbage til Haslev for en stund, og man kan jo roligt sige, at jeg har jo ventet lidt på dig for at få et interview med dig, fordi der har været propfuldt her med mennesker simpelthen. Hvordan er det at komme hjem igen for en lige vildt? Det er sindssygt. Altså virkelig sindssygt, fordi min familie bor her jo, så jeg er her jo jævnligt. Eller indimellem i hvert fald et par gange om året, når jeg så kommer nu. Og mine børnehavepædagoger har været her, og min folkeskolelærer har været her, og repræsentanter for de andre skoler, der synes, det her er så vildt, og muligvis vil have mig på besøg til deres klasser og sådan noget. Det er så vildt, så jeg tuder, når jeg kommer hjem. Man kan roligt sige, at du har simpelthen fået en helt lille flashback-oplevelse her i dag. Det har jeg. Altså, det er så nostalgisk og så vildt. Altså taknemmelig ud over alle grænser. Fuldstændig. Hvad er fremtiden så fra nu af? Nu er bogen kommet på markedet, og hvad skal der ske? Skal du ud og holde foredrag og sådan noget omkring det? Ja, det skal jeg, fordi jeg har faktisk den her skoletur 2016, hvor jeg besøger skoleklasser fra 6. klasse op efter og fortæller om mig og om bogen og det at være kontroversiel og homoseksuel og sådan noget. Og Nikolaj er en bogserie, så det er derfor, den hedder Bøsser, Bumser og Beskidte Sokker som undertitel. Der kommer 2 bøger mere, så det bliver simpelthen en ungdomsserie. Er det noget, du har i tankerne? Er det noget, du reelt har skrevet noget ned til, så det er på vej hele året? Jeg har plotsene til nummer 2 og nummer 3. Jeg vil ikke sige titlerne endnu. Jeg har skeletterne, og hvad der skal ske, altså skeletterne til dem, skitserne af, hvad det skal være, men jeg lader lige etteren leve, og så kommer de med et års mellemrum. Det lyder rigtig spændende. Her er ikke nogle projekter, og jeg glæder mig til at følge det. Tak skal du have, og tak fordi du kom.